Hvad så alle sammen, velkommen til Krause FIFA og velkommen til endnu en video her på kanalen. I know, I'm sorry, der har ikke været på kanalen i et lille stykke tid. Jeg har simpelthen været forhindret i at kunne uploade af forskellige årsager. Det er ikke noget seriøst, det er ikke noget, jeg behøver at komme ind på i den her video her. Det er simpelthen bare spild af tid. Altså, egentlig så skal I bare vide alle sammen. Of course, jeg er selvfølgelig ikke stoppet på YouTube allerede. Why should I? Selvfølgelig er jeg ikke det. Der kommer en masse nye videoer op snart på kanalen. Det her er så det første af dem selvfølgelig, der kommer op, kan man sige. Jeg beklager det, men der er ikke så meget at gøre ved det. I hvert fald bare så længe I ved. Altså alt er som det plejer at være. Jeg skal bare lige i gang igen, kan man sige. Så ja, det vi skal starte med i dag, det er altså ikke en squad building challenge video, men vi skal åbne nogle pakker, jeg har fået fra at lave squad building challenges. Så basically, jeg har siddet og lavet de her, hvad hedder de, Liga Nation Hybrid, eller sådan noget i den stil. I kender dem alle sammen godt, de her squad building challenges, der er kommet. Man får faktisk nogle okay packs for at lave dem. Jeg sidder og laver dem alle sammen. Jeg optog, hvor jeg lavede selve alle squad building challengesne, og så selvfølgelig til sidst, hvor jeg sidder og åbner pakkerne også. Problemet er, at jeg har lige siddet og redigeret det hele, og videoen er altså en halv time lang. I'm sorry to say, det er jeg ikke interesseret i. Grunden til, at den bliver en halv time lang, det er fordi, I sidder og laver alle de her, ja, selve squad building challengesne, og altså, det ved jeg godt, det er bare ret kedeligt, og hvis det skulle blive en halv time lang video med den, det vil simpelthen blive for meget, så derfor har jeg i stedet for valgt at gøre det på den måde, jeg har kuttet alt det fra, hvor jeg sidder og laver squad building challengesne, og i stedet for kun taget mig med, der sidder og åbner pakker. Grunden til, at jeg lavede den her intro, hvor jeg forklarer det inden, det er basically bare for at forklare, hvorfor det er, fordi hvis jeg bare havde uploadet videoen af mig, der sidder og åbner packs, så er jeg bare sådan lidt, men hvad? Hvor kom de packs fra? Nu forklarer jeg det bare jer inden. Det er derfor, der også kommer til at være nogle lidt mærkelige cuts. Jeg kommer til at cutte lidt i videoen på nogle tidspunkter, hvor det er sådan lidt mærkeligt. Cutter bare fra det ene til det andet, kan man sige. Og det kan også være, at jeg på et tidspunkt snakker i videoen om nogle ting, der som, ja, som så skulle have været med i videoen, men som ikke bliver alligevel. Det skal I slet ikke tage af. I skal bare sidde og nyde pakkerne. Nyde nogle rimelig gode packs, skal jeg helst at sige. Bare sidde, længe jer tilbage, nyde videoen. I skal ikke tænke over det. Jeg vil bare lige forklare, hvorfor det var sådan, men altså, der er ikke så meget andet end bare det. Så ja, lad os bare hoppe direkte ind i videoen. Alright, here we go. Første pack. Jumbo guldpakke. Det er vist, jeg ikke huske, om det er en 15k pakke, eller om det er den her sådan 12,5k pakke, I har introduceret sidste år. Det får vi at se. First pack i hvert fald. Kan det blive et board? Det bliver ikke engang en rare spiller. Vi får i stedet for en 57 pace of Schumet. Fra Frankrig. Grenier. Wow. Oh, holy shit. Det var, ja. Well, det var godt nok en elendig pack. Literally det bedste vi fik var en fucking trofitness. Så ved du, den shit pack. Oh well, next one. Premium guld pakke. Det må så være den her, der er en, jeg har ikke styr på, hvordan det er. Det her er sådan en 15k pakke, eller det er en 25k pakke. I don't know. Oh well, lad os åbne den. Lad os se. Ikke noget board. Rare spiller. Det ligner Martin Skertl. Det er også Martin Skertl. 81 rated. Ikke ligefrem det bedste. Oh well. Sådan er det. Ellers andet vi fik, som vi kunne bruge. 4 skader plus 4 skader. Det er behandling, det er egentlig ret decent. Sender resten til klubben, kviksælder det her. Hopper videre til næste pack, som så er den her stjernespiller guldpakke. Det ved jeg i hvert fald, jeg er rimelig sikker på, at er en 45k pack. Det er det altid, i hvert fald altid værd for han. Lad os se, om vi kan få et board måske den her gang i A. Ja tak, så langt så godt. En inform over det købet, okay. Tysk målmand fra Stuttgart, det ligner ham der, er det Sieler, han hedder? Sieler, okay. Ikke dårligt. Inform, altså, I'll take that, måske kan der gemme sig lidt ekstra lækkerier her i. Nej, ikke rigtigt. Okay, well, en inform. Altså, det er sgu egentlig decent, og jeg tror ikke, han går for mega meget, fordi han er jo ligefrem den bedste keeper, kan man sige, men altså, egentlig decent, jeg ved ikke, jeg kan egentlig ikke lige huske, er han fra, fordi nu bliver jeg faktisk i tvivl om Stuttgart faktisk spiller i Bundesligaen, eller om det er anden Bundesliga, det er i første Bundesliga, okay. Så det kan være, måske han går for en lille smule, altså I don't fucking know. Okay, 2 pakker endnu, før vi hopper videre, så lad os åbne den første mega pakke. Lad os se, hvad vi får. Kæmpe pack med 30 kort i alt. Kan vi få et board? Det kan vi i hvert fald godt. Endnu en inform, okay. Scotland, CB, Finlay. Yay. Okay, måske igen, der kan gemme sig noget godt. Or not. Okay, Daniel, Jamie Vardy. Oh, wait. Jeg er rimelig sikker på, han går for noget. Okay. Ja. Yeah. Yeah, I'll take it. 15k, der burde i hvert fald, så minimum. Det er vel en 20k måske. Wow, okay, not bad.
I'll take that. Vi sender selvfølgelig også lige Finlay til transferlisten. Jeg ved også, Daniel Vaz faktisk er et rimelig godt kort. Jeg tror ikke, han går for måske det meste. Jo, okay, han sælger også. Så ham kan vi da også passe lige smide afsted. Bakayoko tror jeg dog ikke sælger. Selvom hans kort jo ligesom sidste år nok også er rimelig OP in game. Men igen, altså okay decent pack faktisk. Den der var faktisk rimelig god, fordi vi selvfølgelig også fik Vardy ved siden af. Så to, informs indtil videre. That's pretty decent. Lad os tage den sidste pack her, så en mega pack af sjældne kort. Basically den samme pack, vi lige har åbnet før. Bare hvor alle kort er sjældne, i stedet for kun 18 af dem. Lad os se, om vi kan fortsætte den okay fornuftige stime. Bliver det endnu et board? Det bliver det faktisk. Dog ikke en inform den her gang, det er okay. Fransk, CB, Manchester City, Laporte. Okay. Igen, rimelig decent. Jeg ved faktisk ikke, hvor meget han går for. Det er faktisk et godt spørgsmål. Han sælger vel, okay, wow, så lidt. Ja, okay, man kan se, han, altså okay, hans pace trækker ham ned. Hvis han havde 75 pace, var han, havde han fucking dyr. Så 3K for ham, måske cirka. Det er måske ikke ligefrem det bedste. Pischek får vi også fra Bundesliga. Han kan godt være, han går for... Nej, det gør han heller ikke. Wayne Rooney får vi. Vi får Semedo fra Barca af. Han sælger også, for de der 3,5K cirka, så... Altså, det er jo sådan set ikke så skidt igen. Jeg tror, det vi gør måske er egentlig bare, at vi sender alle sammen til klubben. Jeg tror ikke, at der er nogen grund til at prøve at sælge dem alle sammen. Så lad os i stedet for bare, hvis vi nu sælger Alig. Eller det kan egentlig godt være, at Alig går for et eller andet, fordi han er trods alt en... Han er så Juventus træner. Næste side her for at se alle. Oh my god, alle de trofæns, alle de plus 4 skader, alle de position changes. Oh my god, I'll take it. Damn. Det var rimelig lækkert. Ligue 1 kan måske være det selv, jeg får lidt, I don't know. Så altså, det kan godt være, at man ikke måske fik noget, der går for mega meget, men selve alle de ting, vi får her, er faktisk bare virkelig værdifulde for mig og min klub lige nu. Så wow, okay. Fornuftig start, vil jeg sige indtil videre. Gemmer selvfølgelig alting i klubben. Og det vi gør nu, det er, at jeg vender tilbage til jer, så snart jeg har lavet den næste squad building challenge. Starter altså med den lidt shit pack her, premium guldpakke. Ja, det er lidt whatever. Lad os se, hvad det bliver til. Kan vi få en rare spiller, får vi det mindst en offensive midt fra Marokko, og det er Belhanda, som spiller i Galatasaray. Okay, fair nok. Kan vi vide, om han har skills egentlig i år? Han har kun 4 stjerner. Okay, fair nok. Sturridge. Okay, Sturridge. Ja, ja. Stadig ikke helt mistet backbane, som man ellers kunne tro, han efterhånden havde, mand. Hvad hedder det, hvis du gør sådan der? Og bum. Sådan der, sender resten af klubben, kickshatter det her. Ja, altså man kan ikke forvente så meget en 7,5 pakke, kan man sige. Den her kan man godt forvente lidt mere af, måske en premium spiller guldpakke. Kunne være, vi kunne få lidt der. Kommer en lidt speciel animation og det hele, okay. Ikke nogen, hvad hedder det, board dough, og det ligner, at vi får lallet. Ja, okay, så det var lidt, det var lidt shit. Men altså, okay, fair nok, vi får Rafael, får en masse spillere faktisk, hold det op. Okay, men vi fyrer da bare alle sammen til klubben, altså, det kan jeg stakkens komme til at bruge i min næste squad building challenge, så intet problem. En af de her stjernespillere guldpakke, kom med det, EA, show me what you got. Kan vi det mindste bare få et board måske? Det kan vi godt, okay, ikke dårligt. Spanien, center back, Real Madrid, når man tror, man får Sergio Ramos. Og det er så bare Nacho Fernandes. God damn, jeg troede, honestly, jeg troede, jeg fik Sergio Ramos der. No fucking way, dude. Se, det er så det, der irriterende ved boards, fordi jeg vil sige, FIFA 17 med walkouts, der var det meget sådan, altså hvis du så, du fik en walkout, selvfølgelig kunne du godt få, altså der var nogle walkouts, der ikke ligefrem var den bedste at få, du kunne få sådan en Philip Lahm, eller hvad hedder han, Ribéry eller sådan noget, og så var det sådan lidt shit. Men altså, jeg er sådan set glad for, eller der var sådan set glad for, at man nemlig ikke kunne blive trollet. Her kan du bare få et board, og det kan bare være virkelig shit stadigvæk. Sådan Nacho ikke ligefrem fantastisk, men altså... Oh well, I got trolled. Sender det til klubben. Hopper videre til megapakken. Forhåbentlig lidt bedre end før. Lad os se, hvad det bliver til. Få et board, okay. Italien. Målmand. PSG. Buffon. Okay, 88. Min første walkout i FIFA 19. Let's go, Buffon. Damn, en animation. Går lige op og signer kortet. Okay, honestly, fucking fed animation, I har lavet i EA, hvor han lige går op lige underskår kortet. Okay, så det var nice.
I'll take that. Jeg tror ikke, han går for mega meget, men altså stadigvæk virkelig, virkelig decent pull. Resten af kornet er bare shit. Okay, hold da op. Lad os se, hvor meget han går for Buffon. Ja, okay. De er måske sådan 25k cirka. Ved at skyde på 25k, var der i hvert fald budt på ham der. Så 25k, okay. Not fucking bad at all. Det var virkelig, virkelig nice. For altså officielt vores første walkout, Buffon. I'll take it. Resten af spillerne, ikke rigtig noget specielt. Så vi gemmer selvfølgelig bare tingene i klubben. Kvicks eller resten hopper videre til den sidste pack for nu, inden vi går videre igen. Lad os se. Kan det blive et board igen? Forhåbentlig kan det. Okay, en inform oven i købet. Og er det ham igen? Det er ham igen. For fuck's sake, gå væk. Jeg gider ikke have dig. Du har et skrald kort. Oh, Kimpembe. Jeg ved, han går for noget i hvert fald, fordi hans kort er insane. Ja, yes baby. Let's fucking go. 15k. Deromkring vil jeg nok skyde på. Okay. Se, det var nice. Dig der. Du kan ryge Kvicksal. Sådan honest, det er ikke engang værd at sælge ham sådan legit. Jeg fik ham jo lige før jeg var inde og sælge ham. Det var legit bedre at kviksælge ham, fordi du kan, der er ikke nogen, der gider have ham. Altså, come on. Kimpembe. That's pretty nice. Ellers, noget specielt. Nej, ikke rigtig. Det er nogle okay nice trøje der. Måske kan de sælges. Vi får en A, vi får en guldpakke. Woohoo. Vi får, Carrasco ligger bare lige casually ude i hvad hedder det, ude i dubletterne. Okay. Nå, men det var det. Altså, ja, okay, endnu en inform. Så, yay. Men han blev så kiksalt. lad os se, hvor vi får den her guldpakke her. Altså, okay, EA. Show me what you got. Måske en rare spiller? Nix. Ikke en rare spiller. Ikke jeg forventede det heller, to be honest. Oh well. Det rare kort, vi fik, var simpelthen det her position change kort, som er mega useless. Okay, jamen fantastisk. Well, det kviksfælder vi. Tænder ting til klubben. Og det var de for de packs. Og prøv at tjekke alle de fucking nice pakker, vi har. Okay, lad os starte med den første premiumspiller guldpakke. 25k pack, som vi kender den. Lad os se, hvad det bliver til. Kan vi få et board? Ligger ikke ud med et board. Det er lidt skidt. Fransk angriber fra Chelsea. Okay, vi får Olivier Giroud. Han selv er ikke for noget, men altså, okay, højt rated spiller selvfølgelig. Så altså, ja, det er jo fin start. Lad os tage den næste sjældent guldpakke. Også en 25k pack, 12 kort, hvor alle er sjældne. Kan det gå måske bare en lille smule bedre fra før? Nej, overhovedet ikke. Vi får Isai fra Napoli. Okay, EA, don't do this to me, man. Jeg har siddet og brugt så lang tid på det her. I kan ikke gøre det her mod mig. Please don't do that. Napoli tror jeg er ret fed. Okay, vi satser på, at det nok skal gå stadigvæk. Jeg har selvfølgelig to rimelig gode pakker endnu. Vi starter altså med megapakken, fordi den her er en 50k pack. Den obviously gemmer vi jo til sidst. Det her er en 35k pack. Lad os hoppe ind i den. Lad os se sidste 35k pack. Pakker vi altså Buffon walkout. Lad os se, hvad det bliver til den her gang. Ikke engang et board. Oh shit. Well, that's not good. Vi får en sådan sige, wow, okay, jeg kan virkelig godt mærke, at den her video kræver, at vi lige bliver reddet af den der 50k pack til sidst, fordi ellers så bliver det godt nok skuffende det her. Okay, vi krydser fingre. Ja, okay. Well, here it is. Det er vi alle sammen venter på, 50k pakken. Lad os se, hvad det bliver. Come on, EA. I know you want to. I det mindste bare et board. Okay, tak. Spanien. Center midt. Atletico Madrid. Forsvar uld. 85 rated. Okay. Ikke dårligt. Det kan godt være, der ligger noget andet i pakken også, som måske også kunne være lidt godt. Okay. Inaki Williams. Først og fremmest så jeg lige. Jeg ved godt, der ligger andre, der har ikke lige kigget på det. Inaki Williams ved jeg går for noget for ham her på mit hold. Cirka. Ja. Sådan 6k godt og grundigt, så det er faktisk okay. Rimelig decent. Så selvfølgelig på transferlisten med Packers Vinicius Jr. Vanvittigt kort, men jeg tror desværre, at han går for noget, trods han er ret hypet. Og ja, det kan vi se. Ja, 2,5k måske. Whatever, vi får Balde. Eller Keita.
som man nok heller vil kalde ham. Jeg ved ikke, om han rigtig går for noget, det gør han desværre ikke. Lad os se, hvad Saul går for. Måske lidt. Ja, okay. Indtil videre, 20k cirka. But 2k, okay. Altså, jeg har ikke set nogen til under 20k endnu. Okay. Ja. Yeah. Okay. Decent. Vi sælger ham selvfølgelig, så han er meget til transferlisten. Jeg tror ikke, der er nogen grund til at sælge, hvad hedder det, Keita. Det gemmer vi så bare i klubben. Okay. Altså, ikke lige så godt som forventet, men det var decent. Den blev okay reddet der til sidst, må jeg indrømme, af, hvad hedder han, af Saul og selvfølgelig William. Så okay. Her ser vi så, hvad jeg pakkede. Altså, først og fremmest kan man jo sige, jamen, jeg startede på nemlig 60k. Og så nu står jeg tilbage med en helvedes masse spillere i min klub, plus jeg har pakket det her. Hvis jeg sælger det her, ender jeg nok uden tvivl på cirka de 100k. Plus jeg så har gemt alle de spillere i klubben, som jeg sagtens kunne sælge for i hvert fald måske, det ved jeg ikke, 20-30k samlet. Så alt i alt har jeg jo tjent virkelig godt på den her, hvad kan man sige, SBC. Så alt i alt er jeg sgu egentlig ret godt tilfreds, og vi får den her walkout i Buffon, som er ret nice. Så that's pretty good. Men ja, det var altså det for den her ret lange SBC-video. Jeg ved godt, den blev rigtig lang. For jeg der godt kan lide lange videoer. Here you go. Så jeg der har set med og stadig ser med her helt indtil slut. Tusind tak til alle jer. Det betyder utrolig meget, at I gider at se med. Og ved I, hvad det vil betyde endnu mere for mig? Selvfølgelig, hvis I lige går ned og trykker på like-knappen en gang. Det vil jeg blive rigtig glad for. Men i hvert fald over det, så er der så ikke rigtig andet at sige end tusind tak, fordi er I så med alle sammen igen. Husk selvfølgelig at gå ned og smide like på videoen, hvis I nød den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.